500 meter højere, der også kører nordpå. Ja, jeg har dig. Skal vi lige kigge ned til Rasmus og Ida. Vi ligger over Fayence i 4.000 meter. Og er små, jeg skyder på 130 km hjemmefra. Og her har vi altså Middelhavet. Vi har fanget en bølge lige over Fayence. Har du i kavekortet, så er det der med udlændingsmark 4 og 5, der er der 1714. Ja, jeg tjekker lige om et øjeblik, Stig.